som begynder at sætte op over i hjørnet? Helst ikke. Nå. Fordi vi prøver sådan lige at skærme begynderne for alle de der telte og cirkus og hunde og så videre. Men kan du ikke bare sætte dem ved siden af det røde så? Jo, det kan jeg godt. Kan du ikke trække det derover? Det vil være super. Fordi det er simpelthen bare for at lave sådan en begynderring. Hej. Godt at se dig. Lige måde. Nej, vi prøver at lave sådan en begynderring, hvor der ikke er alt det der flager. Okay. Så det er egentlig bare det. Men sæt dem ved siden af den røde derovre. Det er fint. Ja, ready. Plads. Er du klar? Plads. Helt. Vi vil dele meget gerne have været med. Jeg synes ikke, det er fair. Det er også en lang dag. Og varmt og alt muligt. Det er også det er ikke helt. Du må lege dig fra. Er det meningen, du vil høre med hende? Hun skal være redningshund. Hvis hun ellers kommer i gang med det svømmeri, og ikke bare leger ud i vandet. Altså det der konkurrenceprogram, som er vandredning, pisseskæg. Men det kræver jo lige, at hun tager springen og kommer ud. Hun er jo nede sammen med hendes 2 kuldbrødre, der er super svømmer, og hendes store søster. For at se, om de kunne trække hende med ud. Nej. Hun stopper lige der, hvor hun ikke kan bunde mere. Så nu har vi andre metoden. Ja. Det skal nok komme, men det er bare sådan, man bliver så utålmodig. Og nu er hun lige i sådan en fase, hvor nogle ting kan blive mega farlige. Når der hun bedte, der var der sådan midt det, der var farligt. Sådan er det jo tit. Ja. Det er super. Er det ikke dejligt at kunne komme sådan lidt senere? Jo, skønt. Godt set fra parkeringen. Nå ja. Så må man parkere anden parket. Så bortset fra parkeringen, som er lidt udfordret. Nå, det er